lave det, de ikke kan det. Hvad så der? Hvad så? Hold nu kæft, Kasse. Ja, Kasse. Jeg sidder og snakker med en ven, men I kan ikke høre ham. Jeg kan godt høre ham, fordi... Virkelig. Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Men hey, klog idé. Au. Se min hår. Men jeg hader dem folk, der tænker bare sådan. Min hår sidder perfekt nu. Det går fordi det er bare sådan. Prøv lige at se mig. Mit hår, det er bare så sejt. Så sidder det bare sådan her. Bum, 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 bum. Og nu sidder det bare sådan her. Jeg er ligeglad, hvordan det sidder. Det kan sidde sådan, eller sådan, eller sådan. Fuldstændig ligeglad. Ej. Så. Men jeg kan faktisk optage FIFA ved det her. Nå ja, det var det jeg tænkte på lige før. Hvis der kommer, I skal give mig en like, eller et eller andet. Så skal jeg nok lave FIFA. Bare for sjov. Eller ikke for sjov på den måde. Så kan I se min hold. Hold kæft, Hasse. I kunne ikke høre ham. Han sagde, den er mega klikfed. Og jeg sagde, hold kæft, Hasse. Og så sagde han, den er mega klikfed. Og så sagde jeg, hold kæft. Og så holdt han kæft. Og jeg vil lave FIFA på den. PS3. Holy shit. Og jeg trykkede bare på kryds. Nå, så sidder vi da bare her og kærer os. Nå, hvem sagde noget? Jeg kunne ikke høre nogen. Ui? Nej, det kunne jeg heller ikke. Jeg kunne ikke høre nogen. Nå, i dag var det TV-avisen. Nu skal vi lege ting på andre ting. Jeg er en Jørgen Peter. Fuck, man. Det kan jeg bare huske det her. Det fik jeg i går til fodbold, det her. Det der ulækre her. Det fik jeg til fodbold, fordi jeg når du scorer, og jeg forsvar. Så fik jeg den med. Og så skrev han, og så satte jeg lige mine ben op, og så redte jeg den lige sådan. Og så lavede jeg en koldbødt baglandsture, fordi den var kraftedeme over mig. Når I til fodbold går, og for sjov, dem der går til fodbold, og sige, når vi skal sige god kamp eller sådan noget, tak for kamp, tak din mormand eller sådan noget shit. Så skal jeg bare sige, lortekamp. Men hvis du spiller dårligt, du spiller endnu mere dårligt. Det er shit. Og du spiller dårligt. Connie. Søs. Like. Abonner.